Dirtbusters! Man kan ikke tage håndklæde omkring sig. Vi har ikke hele dagen, frøken. Jeg tænker på, det er hele skole, der skal klares. Okay, kan ikke få nogle håndklæde omkring? Fremad, fremad! Okay. Jo, du står bare herude. Til Super. Det er godt arbejde. Nej. Skal du bare i aften? Det ved jeg ikke. Hvad tid skal du mødes med noget, siger du? Jeg hedder forresten. Jeg er charmeur. Uddannet i Nürnberg, slutningen af 40'erne. På en meget anerkendt charmeurskole. Det er helt forkvaklet i historiebøgerne. Det, man nu om dagen kalder Nürnberg-processen. Det er helt forkert. Nürnberg-processen er det, man kalder fra det øjeblik, man møder damen og siger hej, til de 20, maks 25 minutter senere, hvor hun er scoret. Det er Nürnberg-processen. Det er min specialitet. Jeg har også charmeur-tatoveringer, charmeur-hår, charmeur-goggles.